der er en hængende jo. Så sætter vi penge, de tager det, der står hus og ned i kælderen op. Der tager de på den med penge, alt det. Så jeg kan se, far, han stod med skovl, og han sov hovedet af, og det var politiet, der var kraftigt med gassemand, og det så går kom sådan, jo, så skulle jeg have rundt mit båd, rundt et mænd, så skulle jeg så, det var fandme op, og så det var hjemme, den chef frem, man skulle køre, de drukte mig det der, jeg var kendt, og så bare gå hjem, vi kører, nu stopper du, og de folk siger, og så kom herind, og det skulle da noget værre noget. Nej, det helst skal svare. Ikke engang en advokat, ja det. Han gjorde det, og så var reddet om. Og de var alene. De skulle lade mig kigge. Der var lidt dreng, kom en kaste om, så kom en op sådan. Jeg kom til at snakke sig op. Jeg kørte hjem, jeg går op brændstof. Så de der var på op, og så det er jo. Hold ikke det, han var op, og han det er 3 til, så gas, så jo. Så chef godt kom hjem med det, og han ude på broen, og så over det. Kom der ned i Tyskland, så det, så det jo. Der skete det død, han siger, nej. Gammel ikke. Har du taget stoffer? Nej, det siger til mig, hold da kæft. De sagde det svensker, tror jeg selv. Hendes stemme navn var rigtig stort. Og så er der en eller anden tosset kvinde. Og nummer 18, og så blomster nummer 18, den de tror det der på panden. Det er jo drejet sig om, der er en af smidt dem, så er det for dumt den der. Så siger der kussehår, der er ret klog. Kussehår? Ja, for mig. Jeg skal bare bæve. Hvad er det, de sagde? Jeg fik kæmpe hoved, det koster 10.000. Jeg fik kraft af en torsdag. Ja, så du kan altså flup, den glade 30 køl, og så bare så den blå var. Ja, det er en burger. Det er jo kampeller. Jeg troede, det var den post. Nej, de stod på kraftigt med Jensson, det bare var jo sprang.